Velkommen tilbage til min kanal. Eller, det er ikke engang min. Nå, men i dag skal jeg game, og jeg skal spille det her spil, der er meget populært. Det hedder Among Us, så lad os se, om jeg kan blive imposter. Lad os se, hvad vi bliver. Jeg tror, jeg sabotager O2. Farvel. Jeg self-reportede. Jeg siger lige, at kroppen var i O2. Nå, farvel Tony. Nu sabotager jeg reaktor. Nu går jeg hen i electrical. Oh. Nå, farvel Pink. Jeg tror, jeg sabotager lightsene nu. Jeg tror, jeg dræber rød nu. Ikke her. Tudelu. Okay, jeg siger orange. Jeg vandt! Jeg freaking vandt! Yes! Jeg vandt! Nå, det var det for den her video. Husk at like videoen, hvis du kunne lide den. Godt, farvel!